I den her video, der skal vi tale lidt om grænser. Hvad er en grænse? Skal vi sætte grænser? Hvad kan man opnå ved en grænse? Og er en grænse synlig? Det er nogle af de spørgsmål, som jeg egentlig godt vil svare lidt på, hvordan jeg har det med det, og hvorfor vi træner hund, sådan som vi egentlig gør med hensyn til grænser. Jeg går ind for grænser. Jeg gør det, fordi at, det er meget tydeligt, hvad man må og hvad man ikke må. Hvad er tilladt, og hvad er ikke tilladt? De fleste vil sige, at det ikke er tilladt at tage et glas med i skoven med en kop kaffe, men det er så en del af mit liv. Jeg sidder med Carl her. Godt, skat. Og han har tydeligvis ikke opnået, der er en grænse, han ikke har opnået. Det vil sige, han har jo det her med, at det er, han har fundet på at snære og bide og gø af folk, sådan du ved, ikke? Os derhjemme, ikke? Og det går jo ikke. Og det er jo en grænse, hvor jeg vil sige, jamen prøv at høre, det er ikke tilladt, det er ikke okay. Og det vil de fleste nok give mig ret i, at det er ikke okay. Men det har jo noget at gøre med en grænse. Men det er jo ikke fordi, at det er, at man som forældre i det her tilfælde ikke har, eller har synes, at det, nå, det er fedt, det er okay. Det er det jo ikke, det er de jo helt med på. Men de har måske ikke rigtig lige vidst, hvad der skal til, fordi de har haft gjort fuldstændig, som de fleste andre gør i dag, når man mister grænsen. Det er, vi har vores i dag, heldigvis, vores dyr, af stor kærlighed, og de er en del af familien og det her. Og det skal de også være, og de bliver overdynget af kærlighed, og det er rigtig cool. Det er bare kun cool 80%. Fordi det er ikke nok. Kærlighed er ikke nok. Vi er nødt til at sætte den her grænse i. Hvad må du, hvad må du ikke? Fuldstændig som vi gør med vores koner, vores børn, vores arbejdsgiver, vores lønmodtagere, vores det hele. Dem over til sport. Der er også hvis, til fodbold, hvis du laver nogle taklinger, så kan du sgu få et gul kort, ikke? Der er frispark først, så er der gul kort, og hvis du fortsætter, så er der rødt kort. Altså, sådan er det. Og sådan, hvorfor er reglerne sat sådan? Ja, det er fordi, det virker. Fordi så holder folk op med det. Og det er ikke rigtig skæft. Hvordan? Men i det her tilfælde, når jeg taler om grænser, så jeg går 100% ind for grænser. Og grænser er for mig et stort værktøj. Og en grænse er jo en af årsagerne til, at vi lærer vores hund nej, for eksempel. Altså øvelsen. Nej, du ved. Men den skal kunne sidde der jo. De skal vide, hvad det går ud på. Fuldstændig ligesom sit og dæk og stå og indkalde og alle mulige andre ting, hoppe på højre øre, så skal nej også bare være en øvelse, der betyder, lad være med at gøre det, du gør. Kig på mig i stedet for, så jeg nu kan guide dig og vise dig og være mentor for dig, at hvad du så skal gøre i stedet for. Det kan godt være, at du er utryg, og du så bider. Det kan godt være, at du er sur og aggressiv, og så bider. Eller at du er af andre årsager. Du synes, det er sjovt, og så bider du. Prøv at høre, der er ingen af de tre dele, der er tilladt. Og hvor er grænsen så? Jamen, grænsen er 800% der, hvor du sætter den, hvor jeg sætter den, hvor andre sætter den. Og den er forskellig fra familie til familie, hvor grænsen er. Fuldstændig ligesom børneopdragelse. Ja, hvad så skat? Godt dreng. Så er grænsen forskellig. Nogle siger, at grænsen er, at hunden ikke må være i sofaen. Og andre siger, at det må den gerne. Det er lige rigtigt. Du skal bare være helt klar på, at din hund må så også godt være i sofaen, når det er sådan vejr som det her, hvor det er smask og alt muligt andet, og så den kommer ind i sofaen. Og det er ikke kun af sommeren, når den er tør og alt muligt andet. Ja, altså, her dreng. Så den skal vi lige tænke færdig også. Men det her med grænser, det er for mig så stor en ting, så derfor siger jeg til hundene, at jamen, prøv at høre her, det der det må du ikke, skat. Til gengæld må du gerne gøre det her i stedet for. Og jeg bruger grænser rigtig meget. Så kan man sige, er det en negativ træning? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er super positivt, fordi at det gør, at hunden får klarhed over, hvad den må og hvad den ikke må. Altså individet, det kan også være børn eller andre voksne mennesker. De er helt klar på, hvad du vil være med til og hvad du ikke vil være med til. Og alle de ting, du ikke vil være med til, jamen der skal, nej, det må du sgu ikke, skat. Til gengæld må du gøre det her i stedet for. Og det er det, der er så væsentligt. Hold nu kæft, det regner ned på mig nu, ikke? Og det er helt fantastisk. Jeg bliver helt våd. Jeg troede, jeg havde sat mig her mellem træerne. Det har jeg så også. Men der er ingen blade på træerne, så de tager ikke regnen. Nå, det er også lige meget. Men den her grænse, den er for mig rigtig, rigtig væsentlig. Og det er ikke noget med, og der er man konsekvent. Og konsekvent er ikke noget med, at man er hård. Konsekvent er, at man gør det samme hver gang. Fuldstændig ligesom, når vi lærer lille Lise.
Rødt lys, manden op ved fodgængerovergangen, det betyder stop, og det gør det hver gang, skat, og det betyder det også, når der ikke kommer biler. Så betyder det, at du skal vente, til den bliver grøn. Og grøn mand betyder, nu må du gerne, skat. Det kan de finde ud af. Og den mangler vi bare ude i vores samfund efterhånden. Det er den her med, at vi får sat grænsen og sagt, jamen det er sådan, det er. Det går så stærkt i dag, og vi vil så gerne det hele. Og det vil jeg også gerne. Men jeg tænker bare sindssygt meget over det her med grænsen. Hvor er den? Og den er præcis der, hvor du sætter den. Så jeg kan ikke sætte mig ned og sige, at hvis noget har fra level 1 til 10, så er den på 5 halvvejs, eller den er på 3, eller den er på 7. Nej, den er forskellig fra menneske til menneske, og fra familie til familie. Men vi kan alle sammen blive enige om, at du ikke skal bide, jo ikke, skat. Ja, sådan der. Og du synes jo heller ikke selv, det er fedt. Det er jo fordi, at du bliver lidt nervøs. Og fordi der ikke er nogen, der siger til dig, hey, det må du ikke, skat. Og det skal man selvfølgelig lære, og det har jeg lært ham nu her. Om at, nej, lad være med det, sæt dig lige ned. Og kan I se, hvad jeg gør med mine hænder? Nej, altså sådan her. Nej, lad lige være med det, og bliv lige siddende. Prøv at høre, sådan ser øvelsen ud fysisk med mine hænder, når jeg træner det. Fordi det ligger latent i mig, og fortælle det på den måde til hunden. For den hører jo ikke altid lige ordet. Det gør de først, når de har lært det, ikke? Det der nej, eller lavkage, eller hvad du nu har sagt til din hund. Men de kigger på dit kropssprog og din sindstilstand. Og det er ikke fordi, jeg bliver sur på hunden. Det er bare sådan, nej, jeg bliver bare sådan en. Jeg skifter sindstilstand, så den godt kan mærke sådan, hey, hvad nu det? Ja, tak. Og alene den der alert, man får fra hunden, hey, hvad er det? Fint, skat, sæt dig ned, fordi så har vi lært den. Det kunne han i forvejen, ikke? Men så lærer vi, gør lige noget andet. Nå ja, det kan jeg godt. Fint, så kommer de ud af den igen. Godt så. Og så kommer vi væk fra den. Men en grænse er sindssygt vigtig. Og jeg kan bare se derude, bare når jeg kigger på Facebook og kigger på alle mulige andre steder, og siger, åh, og i, og åh, og bla, og du, prøv at høre, alt det der, det er meget fint, og det er også godt, jeg hopper bare ikke på den, fordi så reagerer du på en følelse, og jeg kan sgu da også godt se, når der er noget, der er hyggeligt, og der er noget, der er, åh, men, hvis hunden ikke har lært grænsen, så kender den jo heller ikke, hvor må jeg gå til, og hvor må jeg ikke gå til, hvad må jeg, hvad er tilladt, og hvad er ikke tilladt. Havde man været en ulveflok, der boede ude i, jeg siger ikke, at hunden er ulv, vel? Jeg ved godt, de kommer derfra, men det er ikke det. Men havde det nu været, ja, ræve, det er lige meget, så skulle de jo lære ud at fange kaniner og harer og sådan nogle ting, og ulvene skulle tage noget, der var større, ikke? Så var det jo tilladt. Så er det jo ikke en grænse, at man ikke må angribe noget andet. Det må man sgu da gerne, for helvede. Jeg skal overleve, skal noget at spise, noget æde sammen med flokken, så selvfølgelig må den gerne det. Men det er jo sådan, som de lever. Nu har vi bare valgt, at det er, at vores dyr skal leve sammen med os, altså vores hunde. Og så er grænsen anderledes, fordi vi køber noget mad til dem, og vi gør de her ting, så den behøver ikke selv. Det var bare et tænkt eksempel. Altså skat. Altså drin. Hvordan det er? Og så er det jo også bare alt det her med, at det er, jamen jeg vil have, at det er, at vores hund skal kunne gå pænt ved siden af os. Det er en skal ting. Det er min grænse. Min grænse er, at du skal lære at gå pænt ved siden af mig, fordi det kan betale sig. Det skal kunne betale sig for hunden at gøre det. Og det er så vores pligt at lære hunden, at det faktisk er fedt at gå ved siden af os og være sammen med os. Ikke? Det var sådan set bare en lille smule om grænser, eller en stor smule rent faktisk, og hvad vi kan få ud af det. Vi får faktisk en hund, der eller andre individer, som forstår, hvor den er, og meget, vi er meget tydelige i vores sprog. Det vil sige, man er ikke i tvivl om, når man er sammen med dig, når man så er reglerne sådan. Vi kender det jo godt selv fra vores egne børn. Det er, så er de hjemme hos bedsteforældrene, ikke? Og der er reglerne jo helt anderledes og meget mere loose, end de er hjemme hos mor og far. Og det skal de også være, det er fint nok. Individet kan godt se forskel på det. Men hvis alle gør det ens, så bliver det meget endnu nemmere for børnene og for hundene, køerne, hestene, hvad det nu engang er, at man gør de samme ting. Fordi så er det så naturligt, så er det livet, så ser det sådan ud. Skulle vi gå op og kigge på den eng deroppe og se, hvordan den ser ud, skat? Så lader vi den her, den er nok blevet kold nu, så lader vi den der kop stå der, så kan vi tage den med på vejen. Så nu går Carl og jeg op og kigger på engen deroppe. Og så kan I andre jo tænke lidt over det der med grænser. Kom, skat.